Formel 1-sæsonen den ligger lige om hjørnet, og vi kommer til Aalborg den 28. februar, nærmere bestemt til Musikkens Hus, for at give vores kig på, hvordan vi tror, at sæsonen 2023 vil forløbe. Og John, hvad glæder du dig mest Jamen, jeg glæder mig jo til en sæson, som uh, I kørte i et nyt relevant sidste år, som nu er modnet lidt, og, og dermed giver en mere, hvad skal man sige, ensartet konkurrence over flere teams. Det glæder jeg mig til, om det også bliver sådan, og jeg glæder mig til tvekampen for starten, Hamilton og hvor god bliver Russell og alt det der og de nye teknik og det så ja, masser masse af ting. Apropos tvekamp, Magnusen ja. mod Hylkenberg, Hylkenberg, en, en ja. hård ned. Hvad, hvad ja. tænker du, kommer Kevin til at blive udfordret? Altså han han kom tilbage sidste år. Han skulle bevise, at nu er han altså god. En god Formel 1-kører. En dygtig Formel 1-kører. Hvor hvor god er han? Det er svært at vurdere. Schumacher var vurderet ret højt. En, en høj aktie. Hans opgave var at køre bedre end ham, hvis ikke... Ja, køre mod ud af Formel 1. Køre ham ud af Formel 1. Og det gjorde han. Det gjorde han. Så hvor er han henne nu i forhold til Hylkeberg? Det får vi se. Og øh, når vi øh, kommer til Aalborg den øh, 28. februar, så er sæsonens eneste Formel 1-test, altså forud for sæsonen, kørt. Så det vil sige, der er vi klar med analyser af ja, magtbalancen mellem topteamsene, og selvfølgelig også balancen mellem Magnussen og øh, Hylkenberg. Vi glæder os til at se jer.